Hej, velkommen til. Der er nogle af jer, der har efterspurgt en lille vejledning til, hvordan vi kan få diagrammer fra Google Sheets over i Google Document, og også få lidt forklaring på, hvordan vi kan oprette og rette lidt i de diagrammer. Jeg har lavet en opgave lidt her forvejen, som er en opgave 1 og en opgave 2. Vi koncentrerer os om opgave 1, hvor vi skal lave et diagram, der viser butikkens månedlige salg. Det jeg har fået, det er nogle salgstal for noget, der hedder Fredsløse Kosmetik. Det er tallene fra 2014, og I kan se herude, at alle månederne fra 2014 er der. Og så er der også salgstallene for hver måned i den anden kolonne. Altså 2 kolonner, som er aktuelle for, at vi kan lave et diagram. Der er 2 måder, som jeg kan indsætte et diagram på. Den ene er ved at gå ind i Indsæt, og så trykke på Diagram. Den anden er ved at bruge menuen herover, knap, hvor der står Indsæt diagram. Det vi vil nu, det er, at vi gerne vil oprette et diagram. Den hurtigste måde, hvis vi har stillet op, som jeg har gjort, det er ved at markere det her område her, som både indeholder etiketterne måned og salg, og de forskellige månedsetiketter og salgstallene. Så trykker jeg på den hurtige knap her, der hedder Indsæt diagram, og så får jeg en menu, som I kan se her. Nu var det jo et søjlediagram, jeg gerne vil lave. Og det kan jeg gøre ved at vælge det her, som i Sheets hedder kolonnediagram. Og straks vil I se, at så har det gættet sig til, hvordan det skal se ud, og hvordan jeg skal bruge det. Hvis vi lige flytter lidt på det forslag, som Google er kommet med, så kan I se, at den har brugt række 6 som sidehoveder. Det vil sige, at måned og salg er det, den kalder for sidehoveder. Det er altså overskrifterne for vores kolonner. Hvis jeg nu fjernede den, så kan I se, så kan den ikke finde ud af det længere. Så betragter den bare måned som værende noget, hvor der ikke står noget i. Og de andre måneder er taget med os. Men vi vil nu gerne fortælle dem, at det er måned og salg, der er vigtigt. Jeg er nu klar til at indsætte mit diagram, for at jeg kan rette lidt mere på det. Så jeg går hernede i venstre side og trykker på den blå knap Indsæt. Derefter kan jeg flytte på det diagram, jeg nu har indsat. Og det kan jeg gøre heroppe i højre side, hvor I kan se, at der kommer en hånd frem. Det gør, at jeg kan gribe fat i diagrammet og trække det hen. Jeg kan også justere lidt på det her nedefra. Jeg trækker lidt op. Eller trække siden herover til højre og gøre lidt mindre. Sådan. Læg mærke til, at der er 2 knapper heroppe. Den ene er hurtig redigering, og den anden er visningstilstand. Når jeg trykker på vis, så kan jeg ikke gøre noget herinde. Der er ikke de store ting, der er. Og så kan jeg gå ind og trykke på hurtig redigering, og så dukker der nogle menuer op, så jeg kan redigere i det. Jeg vil rigtig gerne ind og give diagrammet en titel, så jeg trykker på det her område. Og så dukker der noget felt, jeg kan skrive i, og der skriver jeg så Fredsløse Kosmetik salgstal. Og trykker Enter, som der står. Og de dukker så frem hernede. Det er lige så meget hernede. Jeg kan også ændre det her til måned, for ligesom at sige, at det er måned, der er på den akse hernede. Og jeg trykker Enter. Hvis jeg vil have feltet væk, så trykker jeg bare Escape, som jeg gjorde her. Der kan jeg så se, så fjernes redigeringsfelterne rundt omkring. Jeg kan også trykke en gang mere på den, så dukker øjet op igen, som bare siger, at det er visning. Så er der ingen menuer. Og jeg kan igen trykke på redigeringstilstand, så jeg kan redigere i det. Nu er jeg ved at være klar til at kunne klippe det over et andet dokument, hvis det er sådan, jeg vil bruge det. Som I kan se, så kan jeg nu lade den her menu falde ned, og så kan jeg kopiere diagrammet. Nu har jeg kopieret det,
Og heroppe kan jeg så se, at jeg har lavet et Google-dokument, som hedder aflevering fredsløse kosmetik. Den klikker jeg ind på, og jeg har allerede gjort det klar med en titel og en opgave 1 som overskrift og en begyndende tekst. Jeg kan vælge at sætte diagrammet ind i venten og trykke redigere, og så trykke sæt ind. Eller som der står her, kan jeg trykke Ctrl-V. Jeg trykker. Efter et stykke tid, så kommer diagrammet så ind og står her. Jeg har nu indsat et diagram i mit dokument. Når jeg klikker på det, så opfører det sig som et hvert andet billede, hvor jeg kan sige, at billedet skal flytte sig sammen med tekst, eller at det skal ombryde teksten, det vil sige, at jeg kan skrive omkring det, eller at det skal rydde teksten på højre og venstre side. Jeg vælger her at rydde teksten på højre og venstre side, og flytter lidt ned, så teksten kommer til at stå rigtigt. Nu kan jeg vælge at skrive lidt mere, hvis jeg vil. Det kan fx være, at jeg har fået et spørgsmål til det diagram, jeg har indsat. For eksempel, hvad er den laveste og den højeste måned med salgstal? Og jeg kan fx se på det her diagram, at den laveste måned, det må være juni med den her, og den højeste måned, det må være april med den her. Som I kunne se, så var det april og juni, som var de rigtige måneder. Juni var den laveste måned, og april var den højeste måned. Men jeg kan ikke nødvendigvis se tallene helt korrekt heroppe. Så jeg kan jo gå tilbage på mit sheet, som stadigvæk er åben, og så kan jeg se, at i april var det 42.000, som var den højeste salgstal, og det laveste salgstal, det var i juni med 25.000. Det kan jeg så skrive ned under billedet. Juni var den laveste måned med 25.000 kroner, og april var den højeste måned med 42.000 kroner. Så retter vi lige. Sådan. Nu er opgaven færdig, og den er klar til at blive afleveret. Inden jeg afleverer, så sørg for at gå op og sige indsæt, sidehoved, og skriv jeres navn. Og eventuelt en dato. Det sidste, I skal, det er altså også at indsætte det, der hedder et sideantal, eller et sidetal. Og der får jeg så hjælp til, hvor jeg skal sætte det ind. Jeg plejer at sætte det ned i nederste højre hjørne. Så bliver det oprettet der, og så skriver jeg lige inden side, og så skriver den tallet. Så går jeg efter A, og så indsætter jeg sideantallet også. Sådan. Så på den måde ved man, når jeg afleverer den, hvem der har lavet den, og hvor mange sider der er, hvis nu jeg har lavet flere sider. Det sidste jeg nu vil gøre, det er enten at dele den herop med den, som der skal rette den. Men det bedste du kan gøre, det er faktisk at gå ind i filer, og så sige download som, og så gå ind og vælge PDF. På den måde så er du sikker på, at uanset hvor du er, så vil du altid kunne skrive det ud, og alle vil også kunne læse det. Jeg trykker. Så går der et stykke tid, hvor den så laver om på dokumentet, og så ser det sådan her ud. Nu kan du så vælge at gemme det, eller skrive det ud direkte. Jeg kan så gemme det, hvor som helst jeg vil, på min computer, eller et drev. I det her tilfælde på dokumenter. Og så kan jeg bare sige gem. Så kan jeg så vedhæfte en mail, og næsten alle i hele verden vil kunne læse det, fordi det er en PDF-fil. Sådan ser det ud.